Okay, directing right now. This should be fun. If I just can time the voices right. Det var fra starten af rigtig vigtigt for mig, at vi ikke lavede noget, som var det, som man så til hverdag. Det skulle ikke være en konstruktion, hvor man havde fyldt den med alle mulige små hjerne. Så hver en lille del af konstruktionen er navlet sammen med træbyler, for at det skulle blive så autentisk som muligt og så lækker som muligt i forhold til det gamle håndværk. Jim Lyngby har selv designet huset, der var masser af 100 træelementer. Overalt er temaet den nordiske mytologi. Der bliver lavet ca. 500 af de her drejede ballister her. Og det forestiller Odins ring Draupner, der sidder heroppe. Og hver 9. nat røbbede Draupner 8 guldringe, og de sidder hernede. Og det er jo også et symbol på den evige skabelse, eller at noget det bliver ved med at være kreativt og skabe sig selv. Så jeg håber da, at jeg kommer til at skabe mig resten af livet. Jeg har lært ekstremt meget byggeri, og jeg har lært... Ja, hvad hører på den sidste time? Ja. For håndværkere og leverandører har det været en oplevelse langt ud over det sædvanlige at være med til at opføre Danmarks nye vikingeborg. Du ser ikke mange hus i dag, når man går ind og bruger tømmersamlinger eller gamle byggestil. Man går ind og bruger helt nye byggemetoder. Men selvom huset er bygget efter håndværkstraditioner, der er flere hundrede år gamle, så skal huset stadig leve op til nutidens krav om tæthed og isolering. Selvom man er modemand og smart og alt muligt, så skal man stadigvæk følge alle de andre lovkrav, som alle andre skal. Og det tror jeg, at bygningsreglementet af 2010 er meget forfærdeligt kedeligt. Men det gør jo, at vi bliver nødt til at skulle trykprøve. Så gør alle de her ting her, som almindelige mennesker skal, når de også skal bygge deres hus. Og det har vi for eksempel måtte komme omkring ved at bruge sådan en fibercementplade, der er udenpå her, som gør, at huset dels er diffusionsåbent, men det er også vand- og vindtæt. Hvis alt går efter planen, kan Jim Lyngvild indtage sin nye vikingeborg til august. Det glæder mig allermest til, når huset er færdigt, og vi skal flytte ind i det. Det er egentlig ikke så meget at bo i det her sådan monument her. Det er mere at komme herud i naturen og være.